Godmorgen derude, og velkommen til det her mandags morgenboost. Det regner udenfor, det er blevet lidt køligt, jeg har taget kabelstrikken på og prøver at holde varmen. Det er faktisk lidt hyggeligt efter alle de her dage, hvor der har været så varmt. I dag skal vi tale om magtkampe. Det er Louise fra Frederiksberg, der har spurgt, om jeg ikke vil tage det op. Og det vil jeg rigtig gerne, fordi magtkampe kender vi ikke det alle sammen. Det der med at ville have ret, det der med at stille sig et sted, hvor man begynder at slå på verden og overbevise verden og forklare verden, at du tager fejl, og det er mig, der har ret. Det der er med magtkampe, det er, at du vinder ikke noget. Lad os så sige, at du vandt en diskussion eller et argument og kunne stille dig oven på det menneske, som du prøver på at overbevise. Hvad har du så vundet? Er I blevet tættere på hinanden? Har I fået det bedre sammen? Er jeres relation blevet stærkere? Nej, ikke rigtigt, for der går ikke særlig lang tid, end det her menneske så vil prøve at bekæmpe dig. For det er sådan, den menneskelige psyke fungerer. Vi vil så gerne have ret, vi vil så gerne vinde, vi vil så gerne være dem, der sådan ligesom fik energien og stillede os ovenpå, og var dem, der vandt, for så er vi stærke, og det andet observerer vi eller registrerer vi som svagt. Det er bare ikke sådan, det er, for du kan ikke være i modstand og være i magtkamp og være i overskud. Og for mig, i min verden, i min bog, der er det vanvittigt stærkt at være i overskud. Der er det vanvittigt stærkt at have overblik. Der er intet offer over at gå ud af en magtkamp og sige, jeg gider ikke at lege den der leg. Jeg har ikke lyst til at have det sådan her med dig. Jeg går udenom, jeg stiller mig et andet sted. Og du har brug for at argumentere og bekæmpe det her. Det er okay, jeg gider ikke at lege legen. Er man så offer? Er man så i en svag energi? Ikke i min bog, du er stærk. Du stiller dig et andet sted. Du viser, at overskud er vigtigere end underskud. Du viser, at det er vigtigere at have dig selv med og flytte dig fra modstand og søge opad, end det er at bekæmpe og vinde, for ikke at vinde noget rigtigt. Så det er det kloge valg. Så gå ud af magtkampen og kig på, hvad det er, du synes, du mister ved at gå ud af den her magtkamp. Og så se, om du faktisk ikke på en lang bane vinder alligevel. Det tænker jeg nemlig, du gør. Og det synes jeg er styrke, fordi et overskud kan du vælge helt anderledes. Der kan du argumentere anderledes, få dine ting igennem på en anden måde, end at ved at bekæmpe og mose og knokle for at overbevise verden om, at du har ret. Lad være stille et andet sted. Vær glad og også lidt ligeglad. Gå udenom lygtepælene og se, hvad der sker. Og så gå ud og tage en dejlig mandag. Gå ud og se, hvad det er, der er til dig herude, og sug alt det til dig, og så husk at læse boostet. Det handler nemlig lige præcis om det her med ikke at bøvle modstand. Skab nu en dejlig mandag. Gå ud og tag den. Der er ingen, der giver den til dig. Du skal selv nappe den. Det vil jeg gøre. Ha' det godt så længe. Hej.